Valg af leverandører. Afdelingsbestyrelsen vælger selv, hvilke leverandører de vil samarbejde med, indtil tærskelværdierne for licitation, udbud og annoncering nås. Afdelingsbestyrelsen og administrationen agerer på vegne af beboerne og inden for det godkendte budget. Huslejeindtægterne skal bruges fornuftigt og forsvarligt. Afdelingsbestyrelsen skal generelt sikre, at der er en sammenhæng mellem pris og kvalitet. De skal også sørge for, mindst hver 3. år, at konkurrenceudsætte mindre tilbagevendende indkøb under 400.000 kroner inklusive moms, jævnfør politik for udbud og valg af leverandører. Reglerne om habilitet skal forebygge, at afdelingen ansætter eller handler med familiemedlemmer, nære venner, forretningspartnere og andre, som har sammenfaldende interesser med en eller flere i afdelingsbestyrelsen. Afdelingsbestyrelsen skal være opmærksom på, at AAB arbejder aktivt for uafhængighed og antikorrupt praksis ved ikke at modtage vederlag og rejser, der ikke er fagligt begrundet, rent bortset fra gaver af symbolsk karakter. Valget af leverandører kan kun udføres af afdelingsbestyrelsen, eller af afdelingens ledende ejendomsfunktionær, eller en ejendomsfunktionær med tillæg, så fremt at denne opgave er uddelegeret til denne lokalt ansatte. I parlamentariske afdelinger er det kun inspektøren, der vælger leverandører. Afdelingens opgaver i forbindelse med valg af leverandører er 1. Vælge relevante leverandører, hvor der er en sammenhæng mellem pris og kvalitet. 2. Konkurrenceudsætte mindre tilbagevendende opgaver under 400.000 kroner mindst hver 3. år. 3. Opbevare alle afgivne tilbud frem til opgaven konkurrenceudsættes igen. 4. Skrive i referatet fra afdelingsbestyrelsesmødet, at opgaven har været konkurrenceudsat og oplyse valg af ny leverandør. 5. Iagttage reglerne om habilitet i forbindelse med valg af leverandører. 6. Afvise tilbud om at modtage vederlag og gaver fra leverandører, der ikke er fagligt begrundet, rent bortset fra gaver af symbolsk karakter. Og administrationens opgaver er 1. At bistå afdelingen, når en opgave overstiger tærskelværdierne. 2. Undersøge forholdene, hvis der opstår mistanke om inhabilitet i forhold til leverandører. 3. Afvise tilbud om vederlag og rejser fra leverandører, der ikke er fagligt begrundet, rent bortset fra gaver af symbolsk karakter.